Velkommen til Minimotion og tillykke med jeres barn. Med Minimotion får du inspiration til gode, grundlæggende sansemotoriske lege og øvelser, som I kan lave derhjemme. Og som er med til at give jeres barn et godt fundament for dets kropslige og personlige udvikling. Allerede når barnet ligger i maven, begynder den motoriske udvikling. Når fosteret er bare 7 uger gammel, er balancesansen udviklet og kan stimuleres. Specielt i den første tid sammen med dit barn er det vigtigt at holde det tæt ind til dig. Når du rører ved dit barn, føler det sig trygt, men det er også med til at give dit barn erfaring om sin egen krop. Hver berøring sender nerveimpulser til hjernen og stimulerer barnets udvikling, så hold din baby tæt ind til dig. Vug det, kærtegn det, kys det, kram det og kæl, og ikke mindst nyd det. I denne øvelse giver vi dig inspiration og gode råd til, hvordan du samtidig kan stimulere balancesansen. Rigtig god fornøjelse. Når du løfter dit barn, er det rigtig vigtigt, at du støtter nakke og baghoved. Barnets hoved er stadigvæk rigtig tungt i forhold til resten af dets krop. Den allerbedste måde at gøre det på, er at tage fat med begge hænder her under barnets arme, så du kan støtte baghovedet med dine fingre. Så triller du barnet om på siden og drejer lige en kvart omgang, mens du løfter barnet, så det ender med at have ryggen til dig og kigge fremad. Når du så bare har barnet her, så kan du ændre dets position, så du kan bære det på maven eller på ryggen. Når du løfter dit barn på den her måde, er det vigtigt, at du skifter mellem at dreje barnet mod venstre og mod højre, så du styrker barnets symmetri i kroppen, også når du løfter det op. På den her måde undgår du, at barnet får vrid i nakken, når du løfter det, og du støtter barnets naturlige motoriske udvikling, i det her minder om den måde, barnet skal til at trille på, når det skal det. Når du bærer dit barn, kan du enten have det liggende på din underarm, men du kan også lægge det op på skulderen, hvor det samtidig har mulighed for at træne sine nakkemuskler og øve sig i at løfte hovedet i den oprette position.